Hej med jer. I aften der er det nytårsaften, og derfor så skal I også have en lille nytårshilsen her fra borgmesterhjemmet i Slippegræsgade 31. Først og fremmest rigtig godt nytår til alle sammen. Jeg synes 2016 var et rigtig godt år at tænke tilbage på. Et år, hvor vi fik skabt rigtig mange flere arbejdspladser her i Aalborg Kommune. Et år, hvor vi havde en meget flot befolkningsfremgang. Et år, hvor vi fik skaffet rigtig mange investeringer. Og også et år, hvor vi fik meget anerkendelse udefra til borgere, til virksomheder og også til kommunen for mange af de ting, så det er, at vi arbejder for. 2016 var også år, hvor vi fik det endelige ansvar for fjernvarme i form af, at vi overtog Nordjyllandsværket. Og jeg skal være den første til at sige, at jeg synes, det er ærgerligt, at priserne de er gået op. Men det var en nødvendig beslutning. En nødvendig beslutning, fordi vi stod til at tabe en retssag om forhøjede priser, at vi bliver nødt til at komme i gang med den grønne omstilling, og vi skal fremtidssikre vores fjernvarme, så vi også efter 2028 kan have en god og en sikker og prisbillig fjernvarme her i Aalborg. 2017, det er et år, jeg ser rigtig meget frem til. Jeg ser rigtig meget frem til det, fordi at vi får mange store begivenheder. Blandt andet DGI Landsstævne, hvor vi skal have 28.000 deltagere plus gæster til at lave idræt inde i Aalborg i en 4-dages periode. Det bliver også året 2017, hvor vi kommer i gang med Budolfi Plads, for revet Nordea-bygningen ned, for skabt en åben plads på 4.000 kvadratmeter. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Og derudover så bliver det også året, hvor vi skal i gang med den nye bydel på Nørresundby-siden, Stigsborg, fra Limfjordsbroen og ud til tunnelen, hvor der skal bo ca. 8.000 mennesker. 2017, det bliver et spændende år for Aalborg Kommune. Også et spændende år, fordi at der kommer valg. Og det valg, som vi kommer til at kigge på, det glæder jeg mig rigtig meget til. For det er altid godt at få renset luften. Det er godt at få testet de forskellige politiske resultater, der er blevet opnået. Og derudover så er det også rigtig vigtigt, at folk har mulighed for at give til kende, hvem de gerne vil have, at der skal styre tingene i fremtiden. I kan være helt sikre på, at jeg er klar til at gøre en ekstra indsats igen for Aalborg Kommune, hvis valget det skulle falde på mig. Men det er op til jer. Det er jo vælgerne, som bestemmer, hvem der skal have borgmesterkæden i Aalborg. Men jeg synes, der er mange ting, som vi kan bryste os af, der er sket i den forgangne periode. Vi har haft jobrekord. Inden for et år og 3 kvartaler, der er det lykkedes os at skabe 5.026 flere arbejdspladser i Aalborg. Det er et resultat, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og vi har faktisk en jobvækst, der på nuværende tidspunkt er højere end både København, Aarhus og Odense. Det kan vi godt være stolte af, når vi tænker på nogle af de forudsætninger, vi har for at skabe job og vækst i Aalborg-området. Vi har også fået næsten 10.000 flere indbyggere over de sidste 4 år. Det er rigtig mange mennesker, som har valgt at vælge os til, fordi de gerne vil tage deres uddannelse her, gerne vil arbejde her og være med til at gøre Aalborg til et endnu bedre sted at bo. Velkommen til jer, og jeg håber rigtig meget, at den befolkningsvækst den kommer til at fortsætte. Og derudover så har vi haft iværksætterrekord. 2016 det er faktisk året, hvor vi fik 1.000 flere virksomheder. 1.000 flere virksomheder, som kom med at skabe arbejdspladser i vores kommune. Det er jeg også rigtig glad og stolt over. Noget, som vi skal sætte rigtig meget pris på. Men når vi er i den situation, at der er rigtig mange ting, som lykkes for os osv., så er det også rigtig vigtigt, at vi sådan lige har eftertanken til også at bevare jordforbindelsen. Og husk på det her med, at de resultater, de ting, som der er, at vi har skabt her i Aalborg Kommune, det er jo ikke noget, som er kommet af sig selv. Det er noget, der er kommet, fordi at der er nogen, der vil det. Nogen, der er stået sammen om det. Nogen, der er investeret. Og derfor så må vi heller aldrig blive selvtilfredse her i kommunen. Vi må aldrig tro, at vi bare får ting, fordi at vi er en god udvikling osv. Vi får kun ting, fordi vi arbejder for det. Så derfor så er det vigtigt at bevare ydmygheden og arbejdsindstillingen i forhold til at skabe resultater. For der er jo masser af ting, vi skal have taget fat på i de kommende år, for at sikre, at vi kan fortsat have en rigtig god kommune at bo i. Vi skal have investeret massivt i forhold til flere boliger, i forhold til byens udvikling, men også i forhold til landdistrikternes udvikling. For mig er det vigtigt at understrege, at Aalborg er jo en stor kommune, og der bor rigtig mange mennesker, faktisk 70.000 uden for Aalborg og Nørresundby bycentrum. Der skal også være gode institutioner der. Der skal også være plads til udvikling af grunde, til udvikling inden for sportsområdet osv. ude i de mindre bysamfund. Og derfor så har vi også i vores budgetter afsat penge til, at man kan komme i gang med rigtig mange ting der. Men det er også vigtigt, at vi husker på det, som jo nok står vores hjerte allernærest. Nemlig den nære velfærd, vores omsorg for de ældre, vores folkeskoler, vores daginstitutioner og sådan nogle ting. Og der kan jeg godt være lidt bekymret i forhold til de muligheder, der kommer i fremtiden med den økonomiske politik, som den siddende regering fører. De har virkelig lagt en sparekurs frem, som kommer til at udfordre os på rigtig mange områder. Og derfor så bliver de kommende år også et år, hvor vi kommer til at have rigtig meget fokus på omstilling. Hvordan kan vi bruge pengene bedre i Aalborg Kommune? Hvordan kan vi få mere velfærd for de penge, vi har? Sådan så er vi i stand til at sikre en god og anstændig og en værdig ældrepleje,
for de mange ældre, vi har i vores kommune. Vi bliver faktisk 1000 flere over 65 hver eneste år. At vi har råd til, at vores folkeskole gør, at vores børn kommer til at klare sig godt, får de faglige og sociale kompetencer, der skal til, for de kan få en god uddannelse og komme til at klare sig godt i livet. At vi har nogle daginstitutioner, hvor børnene bliver udviklet både socialt, men også motorisk, og også i forhold til de ting, de skal forberede sig rent fagligt på, når de kommer i folkeskolen. Alle sammen vigtige ting i forhold til den nære velfærd. Og her vil jeg have et meget stort fokus i den kommende tid. Men det, som der også er vigtigt for os, det er, at vi fortsætter med at skabe mange arbejdspladser. For vi bliver mange flere. Og selvom vi har skabt 5.000 flere arbejdspladser over de sidste par års tid, så har vores ledighedskø stadigvæk en tendens til at være for lang, fordi der er så mange, der vælger os til. Her er det vigtigt, at vi sætter markant ind i forhold til at skabe nye resultater. Der er så meget, vi skal tage fat på, men først og fremmest så skal vi også huske at glæde sig over alt det, der er gået godt. Og så skal vi holde en rigtig, rigtig god nytårsfest i aften. Jeg håber, at I alle sammen får en fantastisk god nytårsfest, så I er friske og fulde energi og gode oplevelser, når vi skal i gang med det nye år 2017. Rigtig godt nytår til jer alle sammen, og pas godt på jer selv i aften med fyrværkeri og alle de andre forskellige ting, som vi skal i gang med. Hej hej.